rart med lidt musik, hva'? Bare han ikke sprænger noget, ikke, Nisser? Undskyld, er det deres kamp? De har vel ikke noget imod, at jeg ryger? Godnaj. Jeg ryger selv 2 pakker om dagen. Nå, så må jeg måske have fornøjelsen. Værsgo. Nej. Skal jeg være der? Det tricks med kammen var temmelig gammel. Ja, men det giver tit resultat. De må gerne beholde den. Det er ægte plastik helt igennem. Den holder hele deres liv. Det var et kort liv. Så får de en anden. Værsgo. Tusind tak. Nu har jeg da endelig fået kamp til mit hår, hva'? Ja, den var meget sjov. Er det deres puderdåse? Nej, det er min søsters. Jeg lover at prøve at sælge den for hende. Det er vist ægte guld. Tror de? Ja, de tror om igen. Den er smadret uægte. Er du sikker på det? Jeg er sgu ikke født i går. Den er uægte. De kan alene mærke det på vægten. Den dumme kælling. Hun sagde, det var guld. Nå, nu begynder han på pilgrimskoret at tandhøjser.